Nørre Bronx Face Off 2016 Team Edition Workout 3 er sponsoreret af MyProtein. Workout 3 hedder 12-båd. I et vindue på 2 minutter skal både den mandlige og den kvindelige atlet udføre 2 snatches på henholdsvis 50 og 25 kilo og 12 toes to bar. Den mandlige atlet starter hvert runde, og først når han har overstået alle sine reps, må den kvindelige atlet gå i gang. Hvis dette arbejde klares inden for de 2 minutter, venter atleten til det andet minut starter og laver igen 2 snatches, 12 toes to bar hver med 5 kilo mere på vægtstængerne. Dette gentages af hver andet minut, indtil atleterne ikke kan nå det i det 2 minutters vindue, eller til de færdiggør den sidste vægt, hvilket er 105 kilo for de mandlige atleter og 80 kilo for de kvindelige atleter. I snatch er der tale om snatch anyhow, så alle former for snatch, hvor løftet starter på gulvet og afsluttes over hovedet med udstrakte arme, hofte og knæ, er godkendt. Snatch skal udføres i en flydende bevægelse, hvor stangen flyttes i en opadgående bevægelse, indtil stangen har passeret hoften. I toes to bar starter atleten med at hænge fuldt udstrukket i baren. Først føres fødderne tydeligt bag baren, derefter svinges benene op, så fødderne rører pull-up-baren samtidig mellem hænderne. Hver gang fødderne rammer, er det en repetition.